Hvor fanden skød I så også det alle de mennesker? Det var mig. Det var ikke en vilje. Det var mig, der skød dem. Det var mig. Det var mig. Det var mig. Det var mig. Hvad er jeg? Skyd ham, han er lige bag ved os. Nej. Hej skat, det er altså ikke så godt, du ringer lige nu. Vi har strømmerne på nakken, så hej. Hvad fanden er det for en sindssyg kælling, der ringer nu? Jeg er enig med ham. Men bortset fra det, er der nogen, der har nogle chips, jeg er lidt småsulten. Hvorfor fanden tænker du på chips nu? Skal I ikke gå ind på en burgerbar bagefter og få en burger? Pizza. Kylling. Burger! Pizza. Kylling! Burger! Pizza, siger jeg. Nu holder du op!